Sidder du og mangler FIFA coins, så tjek billige FIFA coins på dk ud og brug rabatkoden FIFAQUACK og få 5% rabat. Hej alle sammen og velkommen til episode 4 af Chili-turneringen, og det er mod Philip, og vi har begge to tabt vores første, så det bliver spændende at se. Og jeg skal have skiftet Cornelius ud. Har du travlt eller hvad, så stop da. TK, ind og ind der, er fantastisk. Oj, er den... Fejl. Fantastisk ellers er vi på kæde der. Oluf. Oj, hvad sker der? Nej, kom. Nej! CB. Hvordan kan han sparke forbi målen? Sådan. Jeg har skudt mål. Den er der! Vetokele! Hvordan kan Vetokele? Boosted mål, Vetokele! Sådan! Hvor er det lækkert, Vetokele? Bullshit mål. Det var fantastisk omstilling her. Prøv at kigge. Var det TK, der lagde assisten? De er meget højere. Fuck, ja. Hvor er den jord? Nej, tæmninger. Ej. Ja. Det er ligegyldigt. Sådan lige meget. Hold up. Vetokele. Sådan, Vetokele. Hvor er det vigtigt. Det er jo fantastisk. Det er en bullshit mål. Sådan der. Destruction. Nej, Jimmy! Fuck, hvor er det sygt skridt, det der. Godt, TK. Og så der. Randers, de kan da heller ikke noget. Kan de, vel? Kæft, den her spil. Det var ellers et sygt spil. Yes. Kom nu, Vito. Prøv ikke, at de kan løbe fra ham. Det er mega roligt. Er det fuldtøj? Fantastisk! Fuck, hvor er det godt, mand. Det er jo det, at din controller bliver taget fra. Fantastisk 2-0. Og fjerde episode er færdig. Og det næste runde, det hele bliver afgøret. De næste to episoder. Og ja, nu har jeg også en chance for at kunne vinde det her. 70 likes for en ny episode. Det bliver spændende at se, hvem der vinder. Vi ses!